Godmorgen, Svend! I dag, der skal vi synge nummer 725. I kommer da vist lidt sent. Jeg synes altså, det er for ringe, at jeg ikke kan komme til tiden. Det er faktisk en del af skolen, det her, og det kan faktisk pisse mig af, at jeg ikke kom til tiden. Det var bare det, jeg ville sige. Tak, Morten. Ja, jamen så lad os begynde. I dag skal vi synge nummer 725. Ja, og vi skal synge nummer 275. Og hvis I lige slår op. Ja, lige det skal op. Flemming. Ja. Lad os gå i fjolsvande. Nu skal det lukke hjertet i magnende strande. Nej! Du spiller forkert. Du spiller forkert. Det er det forkerte melodi. Ja, og det er stadigvæk nummer 275. Ja, Flemming. Væsker dit hjort, hvad husker det vort, jeg er dem. Nej! Ja, det er ikke den melodi. Det er ikke den melodi. Nej, vi dropper sangen. Lad os spille i stedet. Er du Kasper for helvede? Hvorfor kommer I så sent? I skal løbe her til morgensang. Ikke op på værelset. Det er ikke acceptabelt det her. Jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. I kommer over på mit kontor bagefter. Er I med? Nu bedre vi. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlen. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlen. Held. Kasper, kan du godt lige klappe den computer sammen? Ja, det er fint. Lad os alle bede videre. Fader vor, du som er i himlen. Ja, lad os så tage den sidste sang. Og det bliver nummer 830. Er du klar? Ja. Flemming, er du klar? Op. Ja, det snakker vi lige om det. Hvad sagde de? Nummer 830. Ja, Flemming, vi er lige klar nu. Samler på de små græsvin, de små græsvin. Flemming! Nu! Du spiller en forkert melodi. Prøv lige. Jeg samler på de små græsvin, de små græsvin. Flemming! Så kan det være nok. I må sgu have en god, rigtig god dag. Hallo, I skal huske at lægge sangbøgerne på plads, ikke også? Ja, godt, ja. Hej, Axel. Hej, skal du lige have min mobil? Okay. Der er ingenting. Hey, that
Da-da-dee-da-da. This is Rip Taylor. Hey there, Sprinkle Genies.